Hej, nu skal I høre lidt om økonomisk teori, omkring Keynes økonomisk teorier. Keynes han siger, at økonomien den vil altid gå opad over det lange billede over 50 år, så vil økonomien bevæge sig opad, ligesom sådan en streg her. Den bevæger sig opad. Siger, at det her det er det generelle billede. Hvis vi kigger over en lang periode, der vil den stige som på stregen her. Det han så siger, det er, at i virkeligheden, der ser det mere ud som sådan her, sådan kommer det i hvert fald til at opleves. At det foregår i kurver, at vi har en top og en bund, og så går det fra top til bund. Vi kommer fra en højkonjunktur til en lavkonjunktur. Vi går fra en økonomisk boble til en økonomisk krise. Så vil det hele tiden køre op og ned. Det han så siger er udfordringen for regeringer og for centralbanker, det er, at vi skal sørge for, at økonomien kommer til at så ligge sig ved linjen. Fordi hvis vi har en rigtig høj top, så får vi også en høj bund, og så får vi nogle store udsving, og det er ikke til gavn for den generelle økonomi. Den generelle økonomi har gavn af, at vi ikke har så store udsving, vi ikke har så store kurver, men at det går mere lige. Så det skal vi prøve at presse med en økonomisk politik, siger Keynes. Det man kan gøre det ved, det er, at man kan, hvis vi har en bund, hvis vi er nede i bunden, så kan vi vælge at skyde penge ud i samfundet. Det kan vi gøre ved at få stimulere økonomien, så der kan komme gang i økonomien, så der kan komme gang i hjul, og vi kan få noget mere arbejde. Det kan vi gøre via skattelettelser, men man kan også gøre det ved at sænke renten. Det kan centralbanken gøre. Man kan gøre det ved at bygge motorveje, ved at renovere skoler, ved at ansætte folk, få folk i arbejde. Så bruger de flere penge, og så de penge, de kommer til at give mere arbejde i superbrusen, som så kommer til at give mere arbejde i mejeriet, osv. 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 Så det er det, man skal gøre, når den er nede i lavkonjunktur, når den er nede i det lave. Når det er højkonjunktur, når det går rigtig, rigtig stærkt, for at undgå, at vi får en økonomisk boble, som kvæster, og vi går helt ned, så skal vi ligesom dæmpe det. Og det kan vi jo så gøre ved at hæve skatten, for eksempel. Så har vi ikke så mange penge at forbruge af, og så skubber vi lidt i en anden retning af hjulene. Man kan også gøre det ved at fjerne offentlige investeringer, offentlige ansatte. Generelt bare prøve at lægge dæmper på. Og det siger han så, at det skal man så gøre, når vi er oppe i toppen. Så i bunden skal man investere og bruge en masse penge, og i toppen skal man holde lidt igen og prøve at presse den lidt ned. Okay? Tak for det.